Okay, vi skal huske, der er vinger i den her. Nå ja, det var... Det var oppe på det høje huset deroppe. Hvad for... Der, når du siger deroppe, Ja, mener det- du så deroppe? Ja, men den vej vi skal. Der, den vej jeg kigger lige nu. Hvad for en vej? Det er høje hus. Nej, jeg tror den er derovre, den vej jeg kigger. Nej! Det her! Kig, kan du ikke se, hvor jeg kigger? Og så det høje Det hus der? Ah, er du sikker? Jeg satser på det deroppe. Okay. Så må du gerne slække mine bare fødder, når jeg har ret. Det gør jeg ikke, for det har du ikke. Hvad, var det her vingerne skulle være? Hvad var det, du sagde? Nej, det var ikke det her. Eller... Jeg er ret sikker på, at det var det her, du Var bare det? Jamen det var ikke det her, jeg mente. Jeg mente det deroppe. Det der lige der. Nå, det derovre? Ja. Satans, det er du ret i, jeg kan se dem.